Velkommen til nyhederne, og det her det er Mads Balser og Oliver Astorp. Vi er her i dag med nyhederne 18.30, hvor vi har Emilie Weisse i Ringkøbing gågade. Hvad synes du om ungdommen rigtig? Altså jeg tror, at ungdommen har det rigtig godt, altså de unge mennesker, det er rigtig. Men det er også nogle gange oplever, når det er fest, for eksempel gymnasiefest eller anden skolefest, så er det faktisk, at tingene smadrer sig på torvet. Hvad synes du om ungdomsskolen? Altså ungdomsskolen kan jeg selv huske fra dengang mine børn gik i ungdomsskolen. De har virkelig et bredt tilbud. Mine børn gik faktisk meget gerne i ungdomsskolen. Ungdommen har ringet. De er fantastiske. Forklar lidt, det går. Jamen altså lige for vores vedkommende, så synes jeg jo bare, at det er fantastisk at have dem herinde i butikken. Og vi kan mærke, at de interesserer sig for os og alt det her, så det er dejligt. Ja. Hvad synes du om ungdommen i Ringkøbing? Jeg synes, at ungdommen i Ringkøbing er fin. Der er mange unge, og det er godt for byen. Ja. Så længe de ikke laver ballade, jo. Hvad synes du om ungdomsskolen her i Ringkøbing? Så jeg kender ikke så meget til ungdomsskolen. Men jeg synes, det er et godt sted, at folk, altså de unge, de kan samles. Så det synes jeg, det er. Hvad har du med de unge, som skrald udenfor? Jeg ser jo helst, at byen er ren. Der er nogen, der ikke. Eller der er bare sådan noget, hvor de vil. Så det er ikke jer, der skal. Jeg tror, de unge har et godt sammenhold. Der er en fodbold og en masse nordsbaner, så vi kommer tæt på hinanden. Tak for det, Emilie Weisse. Som I kan se, så er der rigtig mange positive ting om de unge mennesker. Men der er også få negative ting. Det var alt for i dag. Vi ses i morgen.